Vi skal jo tale om dansk top i virkeligheden. Ja. Hvad har det betydet for dig? Jamen, det har jo da betydet en hel del for min karriere. Altså, man kan sige, at jeg fik grundlagt min karriere, inden danstoppen begyndte. Fordi det, i 1966, der faldt jeg jo i et gadekær. Og det var sådan set det, der grundlagde min karriere. Så kom danstoppen 2 år efter. Men jeg skal da sandelig love for, at det i den grad var med til at bestemme, hvem der skulle have noget at lave, og hvem der ikke skulle have noget at lave. Og eftersom som det gik os, når jeg siger os, så er det fordi, jeg spillede med The Donkeys dengang. Eftersom det gik også rigtig godt på danstoppen, så blev vi en af de travleste grupper og solister herhjemme. Så den har betydet rigtig meget, må man nok sige. Hilda, hvad betyder dansk top for dig egentlig? Jamen, det betyder jo egentlig mit levebrød, vil jeg sige. Det har det jo været de sidste 30 år. Jeg synes også, at danstop er mange ting, fordi nogle mennesker, de rynker på næsen og siger, puha, danstop, det var det omkring. Og så er der nogen, der siger, hvor er det dejligt. Jeg håber, at de mennesker, der kommer her i dag, de synes, det er dejligt, fordi der er jo en masse dansk musik med. Desværre så skete der jo det hen ad vejen, at danstop blev sådan synonym med dårlig smag. Hvordan kan det være egentlig? Jamen, der skete det i slutningen af den første danstopperiode, at Danmarks Radio lavede om på reglerne, og lige pludselig så var det sådan, at der skulle sidde, kan jeg huske til i slutningen af danstopperioden, der sad simpelthen nogle mennesker og raflede om, hvem der skulle med på danstop. Hvis ikke de kunne blive enige, når der blev spillet nogle nye melodier, og de ikke kunne blive enige om, hvad der skulle med, så kastede man terninger for på den måde at finde ud af, hvem der skulle med. Og så er det jo ligesom, det er altså at række tungen af en hel genre ved at gøre tingene på den måde. Og det smittede af. Det gjorde jo, at det var i hvert fald med til at gøre, at folk ikke anså genren for seriøs. Hvorfor tror du egentlig, at dansk top har været sådan mindre fint? Jamen altså, det er jo... Der er jo mange smagsdommer til, og som hånden på hjertet, så er der måske heller ikke alting, der er blevet sendt ud på dansk top, der er lige godt produceret, vil jeg sige, og ikke lige godt lavet. Har mødt ufattelig mange søde mennesker på vores vej i alle de her år, som har været glade for vores musik, og jeg kan jo se nu her, hvor folk de kommer og styrtende til os, og især glade for Kjelds programmer på Charlie, Top Charlie, ikke? Og jamen det er... Ja, vi har aldrig haft sådan en respons fra folk før, som netop de programmer, så der må være nogen, der virkelig synes, det er dejligt at få sådan en lille times tid, hvor man hygger sig hjemme i stuen og måske tager konen om livet og danser, jeg ved ikke, hvad de gør, men de hygger sig. Og det synes jeg egentlig er en god mening med de ting, man laver, at folk bliver glade, godt humør. Man kommer jo ikke igennem et musikerliv uden at have oplevet mere eller mindre mærkelige ting, og alle musikere, de er jo gode til at fortælle historier. Har du en eller anden mærkelig, har du en oplevelse, som falder dig ind? Ja, jeg kan huske i hvert fald en gang, vi spillede i et stort telt, hvor der også var loppemarked. Der var sådan en skillevæg der, hvor vi klædte om. Og på den anden side var der loppemarked. Og op på den her skillevæg, der hængte vi vores kostymer. Og da vi kom tilbage og skulle til at klæde om, der var et kostyme, der manglede. Og det viste sig så, at det var havnet på den forkerte side af væggen, og det var blevet solgt på loppemarkedet, så jeg måtte ud og købe mit eget kostyme. Det er første gang, jeg har prøvet det, men det var nogen flink mand. Han solgte det til mig for det, han selv havde givet. Så jeg slap på den måde. Men det var godt nok en mærkelig oplevelse at skulle købe sit eget kostyme. Rygterne vil jo vide, at I faktisk er meget seriøse omkring musikken. Jamen det er vi bestemt. Ja. Altså der er ikke noget, der er overladt til tilfældighederne. Vi øver vildt og flittigt altid. Og Kjeld spiller nok guitar. Jeg tror, jeg ikke lyver, hvis jeg siger 5 timer om dagen.
Så det er ikke tilfældigt, at han kan spille det, han kan spille. Han øver sig helt vildt meget. Og det samme gælder også, når der skal laves Top Charlie, så bliver der øvet rigtig meget i ugerne op til. Eller hvis man skal lave sådan noget som det her, så har vi også forberedt os godt. Derfor er der ingen, der siger, at der kan alligevel laves nogle bøffer, for det gør der, når man står det live, og man bliver lidt nervøs. Og sådan. For det bliver man stadigvæk. Altså selvom man har været på farten i 30 år, så får man stadigvæk nerve på, fordi man vil jo rigtig gerne lave det rigtig godt. Og når man så får det der sådan lidt præstationsangst måske, fordi man siger, i dag må det bare være rigtig, rigtig godt, så går man og bliver nervøs, og så slår knæverne klik for en. Det kan man ikke gøre noget ved. Sådan er det bare. Musikerlivet er jo hårdt, ved vi. Nu har vi jo set programmet Tommy om Tommy Seebach, hvor galt det kan gå. Ikke? Ja. Hvordan er det lykkedes dig at komme helskinnet igennem et hav af aftener med røg og bajer og guderne må vide hvad? Jamen, jeg har egentlig ikke haft sådan, den store lyst til at kaste mod det. Altså, jeg synes, det var fedt at have musikken. Og så skete der jo mange gange det, at jeg havde opgaver, når vi var færdige med at spille. Jeg havde tekstopgaver til andre. Så i stedet for at kaste mig ud i nogle fornøjelser med diverse kvinder og spiritus, så kastede jeg mig over arbejdsopgaverne og fik skrevet de tekster, jeg skulle, og sendt tilbage til pladeselskaberne, så de kunne gå i studiet næste dag eller den efterfølgende dag. Så det har aldrig været op sådan rigtigt at vinde for mit vedkommende. Og så på et tidspunkt, så blev The Donkeys jo skiftet ud med Hilda, og så var der i hvert fald slet ingen tvivl om, at det var slut, hvis der nogensinde havde været noget i nogen anden retning. Ej, jeg må så sige altså helt seriøst, at det har jo været fantastisk at opleve, at vi har kunnet være fælles om det projekt. Ja, vi har kunnet følges på alle de dødssyge landeveje Danmark rundt og holde hinanden med selskab og have det hyggeligt og rart og få gjort noget godt ud af de timer, vi har tilbragt på landevejene. Vi skal gå gennem hånd i hånd gennem livet, du og jeg. Det kan man sige. Er den skrevet til Hilda? Eller er det før? Ja, det er den. Det er den, fordi den blev skrevet faktisk et halvt år før vi blev gift, og udsendt et par måneder inden vi blev gift. Så det var jo virkelig romantik for alle pengene, og det var da selvfølgelig med Hilda i tankerne, den var skrevet. Der har været en vis tendens til, at Danstop så småt er ved at være stuering, hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså, er det en sådan en... Ja, hvordan kan det være egentlig? Ja, hvorfor ved du hvad, jeg tror det vender sådan i bølger. I perioder så er det stuerent, og så er det en periode, hvor folk siger, det var da dejligt, og det er god musik, og så vender det igen, og så siger folk, det var da noget forfærdeligt noget, og så, ja, så er der nogen af os, der har overlevet i de perioder, og så vender det tilbage igen, hvor de siger, det var da egentlig hyggeligt, for vi oplever jo, at der er mange unge mennesker, der i dag synes, det er egentlig måske kits, men de kan huske sangene, og vi spurgte dem egentlig også en dag, fordi vi optrådte et sted, hvor der var masser af unge mennesker på et diskotek, og så siger vi, men søren kan det være, I synger med på de her sange, for de er jo fra før, I blev født, og så jamen, dem har vi hørt hos vores bedste forældre, og det er så hyggeligt. Så altså, det er igen det her med, det spreder glæde, det spreder hygge. En god anmeldelse i faktisk et af Danmarks fremmeste musikmagasiner, nemlig GAFFA, er en plade, du udgav. Kan det passe i 2010? Ja, det har jo nok været den rock and roll plade, jeg lavede. Det var det lige præcis. Med Time Machine. Og den fik ros. Jamen tak. Det må man sige. Hvordan var det? Ja, det var da helt mærkeligt. Det var da... Ej, men det er jo, altså, jeg kan jo allerbedst beskrive det ved, at dengang, da vi spillede Pictures musik med The Killer Donkeys, der kan jeg huske, der var nogle overskrifter, der hed blandt andet en kæmpe overskrift i BT, der hed, de er anderledes, og de kan spille. Da vi året efter udsendte ved Landsbyens Gadekær, så var der ikke grænser for, hvor dårlige vi var. Så det har ligesom fulgt med. Altså, hvis du spillede dansktopmusik, så var det per definition ikke særlig fint. Derimod, kunne du spille noget rock og roll, jamen så var du lige pludselig en helt anden kategori. Og det var sådan lidt det, jeg synes, jeg oplevede igen med pladen der. Jeg var glad for den plade. Jeg synes, det var sjovt at lave den plade, fordi det var sange fra min egen teenager-tid. Det var sange, som jeg havde en vis kærlighed til i forvejen. Og selvfølgelig ligger de et eller andet sted dybt
i ens hjerte. De sange, man er vokset op med, de ligger et eller andet sted dybt i ens hjerte. Men jeg må da være ærlig at sige, at jeg synes, at Hilde og jeg har lavet nogle danstopplader, som har været mindst lige så gode. Men igen, det var sjovt at få lov til at prøve noget andet. Og det var også sjovt at prøve at få en positiv anmeldelse. Det smilede jeg da i hvert fald af. Hvad har været jeres bedste job? Men vi har så mange gode jobs, så det er simpelthen det er umuligt at beskrive, det er fuldstændig umuligt at beskrive, hvad de gode job er, for dem har vi haft så mange af. Ja. Jamen selvfølgelig har man haft nogle job, hvor man er... Jo, jeg kan huske et job, vi havde. Det var oppe i Brovst. Og det var mange pensionister, de var, jeg tror, det var 500 i Brovsthallen. Og de var hverken til at hugge eller stikke i. De ville... De sad bare, og så når vi var færdige, så sådan... Det var fint, og så da vi tog hjem, der var vi godt nok knuste begge to. Vi sagde, hvad gjorde vi egentlig forkert i dag? Hvad var der galt? Og vi sagde, at vi kommer aldrig til Brovst mere. Så har vi en god ven, der bor i Herning, og han sendte et udklip fra avisen, hvor de skrev, fantastisk succes med Gæld og Hilda. De plejede måske ikke engang at klappe så meget. Og så engagerede de os året efter igen. Og så lavede vi sjov med det, fordi så sagde vi selvfølgelig, ej, vi ved I hvad? Sidste år, der troede vi ikke, I gad at høre os, fordi I klappede ikke ret meget. Men så det var bare deres måde at reagere på. De var sådan vant til at sidde lidt passivt, og så, nå, men det var så det, så kom videre til næste nummer. Okay. Men, så i virkeligheden, så var det et tordende bifald i høstet der? Men det var mærkeligt, og vi var kede af det selvfølgelig, vi kørte hjem, fordi når du optræder, det er jo dejligt at få noget respons fra salen, fordi så, hvis man giver det, så får man altså meget mere tilbage. Ikke fordi man er sur eller sådan noget, men man står hele tiden og tænker på, hvad er det, vi gør forkert? Er der noget andet, de vil have? Eller, for vi har masser af repertoire, vi kan komme med. Ja. Er der noget andet, de forventer af os? Eller hvad? Man står sådan og vakler lidt. Hvad er det, de vil? Ikke? Ja. Men vi kom så til næste år, og så... Jo, så var de der. Det var jo dejligt. Nej, der er ikke så meget. Der er ikke så meget af dig. Der er ikke så meget af mig. Nej, okay. Jeg kan altså takke, hvis vi mig selv. Ja, jeg tror, vi skal have, alligevel skal vi kende Hilda lidt ned, så vi kan høre, hvad vi laver. Vi har det. I må jo have siddet over for temmelig mange håbefulde journalister, som frygtelig gerne vil have, at I siger noget for lige det der. Lige det der. Og den er man selvfølgelig også blevet lukket til. Ja, hvordan er det gået så? Det var der, jeg blev uvenner med et af formiddagsbladene, fordi... jeg havde sagt ja til et interview, og så er man jo også lidt dum, man siger ja til sådan noget, for så indbyder man jo nok selv til det, man bliver jo klog og skadet. Der var en journalist, der ringede til mig og sagde, jeg vil egentlig gerne høre din mening om de ældre i samfundet og børnene i samfundet. Nej, så altså, vil du det? Og så bliver man så indbildt, så de tror, at det er det, de vil. Det var det jo så ikke, fandt jeg ud af. Det var jo en helt anden dagsorden på programmet. Men vi snakker længe om børnene og de ældre, og hvad jeg mener om det. Og journalisten pakker sammen og står med overtøjet på og sidder ud i gangen, og så siger han, da han skal til at gå, ja, så har vi da vist egentlig fået talt om alt her i denne verden. Så siger jeg, ja, det synes jeg da næsten også, der kan da ikke være meget tilbage. Ja, siger han så, der er jo så lige dit sexliv. Og så griner jeg fjollet og siger, jamen det synes jeg da, det går da meget godt, men når man tager vores alder i betragtning. Og så blev overskriften på forsiden af Søndagsavisen, Hilda Haik udtaler, sex betyder meget for mig. Der får jeg i flint. Der blev jeg ondskabsfuld. Virkelig. Hvad gjorde du? Jeg ringede til redaktøren og sagde, hvad fanden er det for noget? Jeg giver et langt interview. Og hvad fyrer I så artiklen af på? At noget løgn, sagde jeg så, for jeg har aldrig sagt det, der står som i citationstegn. Det er løgn, jeg har ikke sagt det. Det vil jeg simpelthen ikke finde mig i. Jamen, hvad gør vi det? Nu stod det derovre. Og jeg havde jo sagt noget om mit sexliv. Ja. Jeg har sagt to små sætninger, sagde jeg så, og der er et dobbeltinterview. Og det er ikke fint nok, jeg har skrevet alt andet, men I har solgt en artikel på noget, som der næsten ikke står noget om på siden, og det blev jeg vred over. Danspoppen har jo været en miskendt genre og har fået en lille opblomstring her på det seneste. Men
Er der nogle arvtagere, eller uddyr genren med jer, tror jeg? Ja, det har der jo været meget at tale om, men jeg tror, at hvis der skal unge ind i genren, så skal den nok også forny sig hen ad vejen, og jeg synes, der er så mange talentfulde unge mennesker. Så jeg tror også, at det her med at lave folkelig musik, det behøver ikke nødvendigvis være sådan, som vi lavede det i 60'erne og 70'erne. Det kan godt give sig udtryk på andre måder. Så man kan kalde ting, som man måske ikke i dag vil rubricere som dansk top. Det kan være, at det bliver, nogle af de sange, som man kommer til at synge med på i fremtiden. Det tror jeg bestemt, altså. Det ville dog være trist, hvis hele den folkelige genre skulle uddø, så det tror jeg heller ikke, den gør. Der vil altid være et behov for sange, man kan synge med på. Og det synes jeg også, der er nogle af de unge mennesker, der har fat i. Tror du egentlig, man kan komme ind fra højre i et talentshow, og så rent faktisk skabe sig en karriere? Eller er det ikke mere baseret på? Der er nogle få, der skaber sig, men jeg tror, der er lige så mange, der ender i en lidt ulykkelig situation, fordi de sidder jo og siger, jamen jeg troede, jeg skulle være verdensberømt i Danmark, og hvor blev det af? Altså det er jo væk. Det er væk. Det smuldrer mellem hænderne på dem i løbet af kort tid. Hvis ikke de får lov til at lave en plade, hvis ikke den bliver fuldt op i en kæmpe succes, så er det slut. Når man nu går på scenen, så er man jo ikke nødvendigvis lige veloplagt hver gang. Det bliver man, vil jeg sige. Selvfølgelig er der dage, hvor man på forhånd tænker, inden man skal ind på scenen, ej, hvordan kommer jeg op på mærkerne i aften? Jeg er træt, jeg har det ikke så godt. Men der sker jo det i det øjeblik, du står foran publikum, og du mærker et feststemt publikum. Du mærker, at du får en respons fra publikum. Jo mere respons du øvrigt får fra publikum, jo mere virker det. Altså, så kommer du op på mærkerne. Og gang på gang, hvor man har tvivlet på, at man nu også kunne gøre det, der er tvivlen gjort fuldstændig skammel, fordi publikum betyder så utrolig meget. Den adrenalin, publikum skaber ved at give os noget tilbage igen, det giver en glæde og en sprudlen, som overvinder selv de største nedture. Jeg har i hvert fald aldrig prøvet at bevare en nedtur hele vejen igennem inde på scenen. Heldigvis, og det håber jeg da heller ikke, jeg nogensinde kommer til. Ingen penge, det har vi nok af. Nyt tøj har vi haft, og ja, skulle det hele gå galt, så klarer vi alt, sådan er vi. Blæs op på dagen i morgen, og tager alt det, hvor skal på soven. Falder vejen og sang, så tager vi en sang, sådan er vi. Vi er uformelle. Vi lever nu og her, skidt med det materielle. Det ingen er altså værd. Alle andre skiler som venner, men vi to bliver ved at være venner. Ja, selvom vi slås, så hygger vi os, sådan er vi. Vinter eller sommer, og solskin eller regn, vi tager ting som det kommer. Har blot til dagen, blot til dagen og vejen. Alle andre skiler som fiender, men vi to bedre venner. Ja, selvom vi slås, så hygger vi os, sådan er vi. Ja, selvom vi slås, så hygger vi os, sådan er vi. Mange tak. Nu skal vi tilbage i tiden til 1956. I 1956, der var der fire danske herrer, der mødtes. Og det ikke? Var ikke Kjeld og Dunkis. Nej, og vi var ikke født endnu, Hilda. Nå. Nej. Det var John Mogensen, det var Bent Werther, det var Poul Rudi, og så var det Otto Brandenburg til at begynde med, som til sammen kaldte sig... Det er da fuldstændig... Hvor ved I meget? Ja... Fortax lavede et hav af hits, og vi har prøvet på at samle nogle af dem, og så håber vi på, at I også har lyst til at synge lidt med. Har I det? Dejligt. Okay, jamen så kaster vi os ud i det. Bag den grumul mig, der gode, med sit blik mod havets blå, sidder der en bøl med
pige, og kun mig hun tænker på. Visker palme suset ikke, synger templets klokker ej. Kom igen, soldat fra England, kom igen til Mandalay. Kom igen til Mandalay, af flotiljens gamle vej. Husker du på dig en stunken fra Rangoon til Mandalay? Den vej til Mandalay, fuld af flyvefisk i leg. Over solen brød som torden, frem bag Kina bundens kaj. Lange Lisen trækker sin herre hjem i en hoppende slingrende kær. Hjem landet over marker under sydens varme sol. Så lille æsel, lad være at jage, spar dine ben, vi har langt igen. Her står det med at komme tilbage, ingen vil vinke til os, min ven. Så bare, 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 tag det roligt og giv dig god tid. Vi når det når. Hør stille, stille, kirkeklokkers ringen og spænder ingen. Vi når det når. Du ved, min pige har forladt og glemt mig. Det har slet ingen hast vores hjemvej. Så bare, bare, bare tag det roligt og giv dig god tid. Vi når det nok. Timen er nær, Tom. Du lige, timen er nær, min søn. Rejsen bliver lang, Tom. Du i bøj dig og bed din bøn. Da solen gik ned bag bjerget, og himlen var rød som blod, dræbte han den, han elskede, nede ved bjergets fod. Hold op med hyl. Timen er nær, Tom. Du i timen er nær, min søn. Rejsen bliver lang, Tom. Du i jeg så den grønne skov, og jeg gik ind i. Der mødte jeg det flinke lille pindsvin. Jeg hørte først en dyb på den bestøften, så pustede det i bladene i grøften. Så så jeg fyren klart mod græssets grønhed, og sagde der pindsvin, det er ingen skønhed. Han svarede roligt med en venlig grunden. Åh, hvad rolle spiller faktisk også pynten. Når barnen har det godt, ja, barnen har det godt, gør det så noget, man ikke er så pæn. Når barnen har det godt, ja, barnen har det godt, gør det så noget, man ikke er så pæn. En søndag midt i våren drog soldaten ud. Han rejste med sorg fra sin unge brud. Han var der afsted på deres bryllupsdag, for at tjene sin konge, sit land og sit flag. Åh, Maria, vi er hjem til dig. Åh, Maria, vi er hjem til dig. Jeg savner dig her, vil sige. Åh, Maria, vi er hjem. Åh, Maria, vi er hjem til dig. Åh, Maria, vi er hjem til dig. Jeg savner dig her, vil min sige. Personality, ja, kort sagt, du er personality. Og hvis at du vil have mig, så giv mig din kærlighed, og jeg vil kun elske dig. Tra-la-la-la.